Jeg har en Chelsea-karrieremål på YouTube. Jeg er selvudnævnt Chelsea-fan i over et årti. Jeg snakker rigtig meget om Chelsea på min kanal. Faktisk har jeg lige lavet en hel video dedikeret til kun Chelsea. Og så har jeg også en Chelsea-trøje på. Det følte jeg var lidt passende til videoen i dag. Men hvor meget ved jeg egentlig om Chelsea overhovedet? Og fuck, jeg fik ondt i hovedet, da jeg lige bevægte på den der måde. Det skal jeg lade være med fremover. Det er altså blevet tid. Mange af jer har efterspurgt det, og jeg har altså også hermed lyttet. Jeg er inde på Sporgul, en hjemmeside, som jeg ved, at JK har brugt før til at tage quizzer. Generelle quizzer. Primært har han taget fodboldquizzer, og det er selvfølgelig også det, jeg vil gøre i dag. Og nej, jeg har slet ikke været inde på JK's kanal for at se, hvor meget hans webcam fyldt, så jeg bare direkte kunne kopiere størrelsen. Jeg ved godt, at baggrunden ikke er den fedeste. Det beklager jeg selvfølgelig. Vi har en blazer, der engang er tændt, så der er ikke rigtig nogen grund til, at den står der. Håber belysningen er okay. Jeg har prøvet at lege lidt rundt med det. Problem er, at vi har ikke fået sat noget loftlys op i stuen endnu. Vi har en lampe over i hjørnet, og så har min kæreste sin bordlampe, og jeg har min bordlampe her tændt. Og altså, jeg har selv lige siddet og kigget på det. Jeg synes egentlig, det er meget fint. Men det er bare lige for at forklare, hvis nogen af jer sidder og tænker, hvorfor er det så mørkt? Det er derfor. Jeg ved ikke, om man måske lige kunne tage min bordlampe bare en lille bitte smule. Okay, det kunne man ikke. Den er fucking varm. Den rører jeg ikke ved længere. Anyways, den intro er vist allerede blevet rimelig lang. Jeg tænker bare, at vi skal ind og lave nogle Chelsea-quizzer. Der er en masse forskellige quizzer. Jeg har ikke sådan rigtig lige siddet og tjekket sådan hver eneste igennem nu. Og det er sådan lidt, der er nogle af dem, som jeg synes lyder meget fint. Og så er nogle, der er sådan lidt, det ved jeg sgu ikke rigtigt. Jeg synes, den så meget sjov ud faktisk. Chelsea Europa League winning side for 2012 og 2013. Vi skal simpelthen vinde, eller vi skal simpelthen finde vores, eller jeg skal nævne vores, hvad hedder det? Er det hele vores hold? Ja, det må det være. Okay. Jamen, lad os prøve det. Why not? Først og fremmest, så har vi selvfølgelig... Skal man skrive hele navnet? Det ved jeg ikke. Fernando Torres. Det skal man. Okay. Vi har en fra Brasilien. Jeg ved ikke, om vi havde William dengang. Det har vi ikke. Hvad med... vi har selvfølgelig Frank Lampard, og vi havde John... Okay, vi får så Mikel der. Okay. Hvad hvis man bare skriver Terry? Kommer den så ind? Okay, det gør den så. Hvad hedder det? Vi havde... ikke Markovic. Vi havde ham der, Marco Marin. Ja, han var der. Og Paulo... Ferreira, fuck, jeg kan ikke huske, hvad man stavte til det, fuck, det er skidt, det er rigtig, rigtig skidt. Hvad med, jeg ved, vi havde Victor Moses, og vi havde Azpilicueta, okay. Jeg havde selvfølgelig Hazard, han skiftede til os den sæson, så havde vi selvfølgelig Peter Cech på mål. Wow, det er egentlig, det bliver pludselig meget sværere, når man er sådan under pres. Synes jeg. Jeg tænkte sådan til at starte med, at tænke, det skal jeg nok gå nemt, det her lige nu sidder jeg vigtigt, jeg tænker sådan, wow. Der er en, der spillet 9 kampe fra Brasilien. Hvorfor kan jeg... Nå, jeg selvfølgelig Ramírez, hvordan kunne jeg... Okay, det var engang ham, der var øverst. Hvem havde vi ellers fra Brasilien den sæson? Jeg sidder virkelig nu. Cole er der selvfølgelig. Jeg sidder virkelig nu, og jeg ved bare, at når jeg ser det sådan, så kan man sidde og tænke, hold kæft, jamen jo, vi havde... Havde vi ikke... Nej, Martin Skilt, det var første sæson efter, mener jeg. Ellers var det et par sæsoner efter. Hvordan kan jeg glemme så mange? Det er simpelthen for sindssygt. Vi har endnu en fra Spanien, som jeg ikke lige umiddelbart kan huske. Og så har vi de der to fra Brasilien. Hvordan kan jeg slet ikke huske nogen af dem? Vi har ham der fra Israel. Hvad er det nu, han hed? Benayoun. Ja, så jeg kan huske Benayoun, og jeg kan huske Marin. Men jeg kan ikke huske en spiller, der har spillet 9 kampe for os i den. Det irriterer mig virkelig. Og jeg ved, der er sikkert alle jer, der sidder og ser videoen, der sidder og tænker, Kraus, come on, du fucking dum. I'm sorry. Hvordan kan jeg huske så få? Det er simpelthen for vildt. Nu sidder lige og tænker, vi har tjekket. Forsvaret af John Terry. Kan jeg slet ikke huske flere. Vi må næsten have haft Bosingua der. Eller har vi solgt ham sgu den sæson? Shit. Jeg ved, vi heller ikke havde Drogba, for ham solgte vi også der. Hvad med Mata? Ja, selvfølgelig Mata. Det var ham fra Spanien. David Luiz. How could I forget? Okay. Godt, nu kommer der lidt flere. Men den der med 9. Den der præcis med 9 kampe. Ej, hvor det vildt. Jeg slet ikke kan huske vedkommende. For det var ikke William. Fandt jeg jo så ud af, men det passer nok også meget godt, for det var første sæson efter, hvordan... Ej, hvor er det sygt. Vi har også en med 2 kampe spillet. Var det Van Ginkel? Nej, det var ikke den sæson. Jeg ved, vi havde en hollandsk spiller spillet 2 kampe. Når jeg ser navnet, så kommer... Når jeg ser alle de her navne, kommer jeg til at tænke, nå ja, jeg glemmer faktisk til at se svarene nu. Jeg glemmer til at se, om det der brasilianer er, jeg glemmer. Det er helt vildt, jeg slet ikke kommer i tanke om spilleren. Jeg kommer til at blive så pissed på mig selv, når jeg kommer til at se navnet. Men jeg synes egentlig, okay, jeg fik trods alt 14 ud af 20, det er sådan set decent nok. Lad os se, selvfølgelig var det Oscar. Jeg havde helt glemt, at Oscar spillede i Chelsea. Det er godt nok vildt. Selvfølgelig var Oscar en del af vores trup den sæson.
obviously, så havde vi Ivanovic. Hvordan kunne jeg glemme Ivanovic? Selvfølgelig. Jeg sad og tænkte vores forsvar igennem, og jeg sad virkelig og tænkte, hvem var det nu? Hvem var det nu, vi havde på højre bakken? Fordi Aspilicueta blev på det tidspunkt brugt på venstre bakken. Hvem var det nu, vi havde på højre bakken? Det var selvfølgelig Ivanovic. Vi havde også Ryan Bertrand. Okay, ham havde jeg selvfølgelig lige glemt. Gary Cahill var selvfølgelig også en del af truppen dengang. Og så havde vi Nathan Ake. Okay, hvis faktisk ikke han spillede for, eller hvis faktisk ikke han havde spillet Europa League kamp for os dengang. Og den sidste portugiser, det var det, jeg sagde. Jeg var 100% sikker på, at det var Paulo Ferreira. Jeg kunne basically bare ikke stave til hans navn. Så egentlig alt i alt godt tilfreds. Jeg er virkelig ked af, at jeg glemte Ivanovic og Oskar. Specielt Oskar, der har spillet 9 kampe, og så selvfølgelig Ivanovic har været en stor spiller for os også. Bertrand og Cahill kunne nok godt have gættet os, men Ake havde jeg ikke gættet mig til overhovedet. Og så Ferreira havde jeg selvfølgelig fået, hvis jeg kunne finde ud af at stave. Vi har en anden her, om jeg kan nævne alle de Chelsea-spillere, der har scoret et mål fra førsteholdet under José Mourinho. Jeg føler, at jeg kan nævne rimelig mange, og jeg føler, at der også er rigtig mange, jeg overhovedet ikke kan nævne. Men altså, hey, lad os prøve det. Vi har 5 minutter til at nævne 50 spillere, og vi går så bare direkte i gang her. Belgien, det kan selvfølgelig være ingen andre end Eden Hazard. Brasilien, det er Willian, og vi tænker, hvad med... Ramirez har han. Ja, det må han næsten have gjort. Det har han selvfølgelig også. David Luiz, går du ikke på den liste? Okay. Cameroon, det er selvfølgelig Eto'o. Colombia, har vi nogen? Hvem fanden har vi haft fra Colombia, der har scoret? Cuadrado selvfølgelig. Ham havde vi jo sådan... Nå, det er simpelthen ikke Cuadrado. Okay, vi havde ham i en meget kort periode. Ellers, faktisk det er vildt at tænke på, at det er næsten helt glemt, vi havde. Okay, hvad med... Van Ginkel. Ah, det vil næsten være sådan, at smide ham ind på den hollandske der. Engelsk, altså der kan vi jo bare hurtigt køre. John Terry, Lampard og Cole har sikkert også scoret. Både Carlton Cole, Joe Cole. Jeg tænkte faktisk mere på Ashley Cole, men fair nok. Både Carlton Cole og Joe Cole har... Selvfølgelig har Joe Cole scoret. Det kunne jeg nok godt have gættet os. Andre engelske spillere, altså det er der jo sikkert. Hvad hedder det? Egypten. Selvfølgelig har Salah scoret. Han scorede mod Arsenal. Der var vi været 6-1. Var det 6? Jeg kan ikke huske, om det var 6-1 eller 6-0, men det var i Wengers nummer 1000 kamp. Det var meget sjovt. Fra Frankrig af. Går Makelele lineren? Ej, det gør han sgu nok ikke der. Makelele. Jo, det gør han sgu faktisk. Okay. Jeg var i tvivl om, det lige var før. Hvad hedder det? Tyskland. Marco Marin, har han scoret? Det har han faktisk ikke. Kan vi ikke lige nævne flere franskmænd? Hvis vi nu går videre til... Fra Ghana. Hvem har vi haft fra Ghana? Se, igen, det begynder at køre. Var jeg slet... Det kan sgu godt være, at når jeg ser det, så kan jeg godt huske, når jeg selvfølgelig. Men lige nu sidder jeg lige og tænker, jeg ved det sgu ikke lige helt. Hvad hedder det? Irsk, det kan næsten kun være Damien Duff, det er det selvfølgelig også. Iceland, det er, hvad hedder han? Good Johnson. Ja, sådan der. For Ivory Coast, altså der er jo en spiller, som der ikke kan være nogen som helst tvivl om. Det er selvfølgelig de der Drogba. Jeg ved, Mikel har scoret et par mål for Chelsea. Om den ene af dem var under, eller om de har været under Mourinho, det har de i hvert fald. Fra Peru. Hvem har vi haft af peruvianske spillere? Selvfølgelig endnu en fra Brasilien, der havde lige glemt Alex. Okay, Alex har simpelthen ikke scoret under Mourinho. Wow. Det vidste jeg faktisk ikke. Okay. Portugisisk. Jeg kan ikke huske, hvordan... Ferreira. Ja, sådan der. Jeg kan huske at stave til den her gang. Skide godt. Russisk. Ja, jeg ved, vi har haft... hvor er det de sidder fast nu. Også ved Senegal fra Serbien. Der har vi selvfølgelig Ivanovic. Og vi har Matic. Jamen, der er flere, det kan jeg ikke lige huske. Jeg ved, vi har haft Fernando Torres også. Og vi har haft... Og selvfølgelig Brasilien, Oscar. Nu må jeg heller lige huske at få skrevet ham på. Nu har jeg glemt ham sidste gang. Ukraine kan jeg lige hurtigt tage. Det er selvfølgelig... Hvordan end man staver til Shevchenko? Det må næste... Shevchenko... Nej, det er Shevchenko. Tak, der var den. Godt. Det spildte så bare lige halvdelen af min tid på... kan jeg virkelig ikke huske flere. Hvad med andre spanske spillere? Der har været Fernando Torres. Og så har der været... Og så går jeg bare blank. Ej, hvor er det vildt, at jeg simpelthen ikke kan komme på flere. Og igen, så er det, når man ser spillerne bagefter, så man tænker... Of course. Jeg ved, at de to er den ene fra hvad hedder det, Cameroon. Hvem er det nu, vi ellers har haft fra Cameroon? Hvad med... der må selvfølgelig være en Dembaba. Selvfølgelig, det må være den senegalesiske... nu sidder jeg egentlig bare og tænker vores hold igennem. Hvad med fra 2014-2015 sæson, hvor vi vandt Premier League? Der havde vi også... hvem havde vi ellers? Mata havde vi selvfølgelig. Også var... Aspilicueta må næsten have scoret.
under Mourinho. Det har han også gjort. Hvad med vores forsvarsvalg? Jovanovic, Dan Terry, Cahill selvfølgelig. Cahill. Jeg glemte ham sidst. Jeg var lige ved at glemme ham den her gang, og selvfølgelig har Gary Cahill scoret for os. Der er sikkert mange af dem, jeg glemte i den sidste quiz, jeg sidder og glemmer nu. Det er godt nok, det er træls. Hvem fandt den ene i Argentina, der har scoret for os? Det var da godt nok vildt, jeg slet ikke kan huske det. Har Mutu scoret for os under Mourinho? Nej, okay. Hvis jeg bare kunne komme op på den halvdelen der, men jeg mangler sgu en endnu. Og tiden er ved at løbe fra mig. Bum, bum, bum. William. Pedro, nej, det var først. Okay, Pedro. Ja, Pedro så noget lige at score først, inden at Mourinho han blev fyret. Men okay, det betyder, at vi kommer op på de 25 ud af 50. Det er fedt. Først og fremmest, Ana Crespo. Selvfølgelig Crespo. Jeg var faktisk i tvivl, fordi jeg vidste ikke, om Crespo var... Men selvfølgelig var Crespo med Mourinho, fordi han vandt jo Premier League sammen med os, og det gjorde vi under Mourinho. Okay. Philippe Luiz havde faktisk ikke gættet, fordi... Ja, Philippe Luiz han scorede et frispark for os mod Derby i Capital One Cup, eller hvad end den hed dengang. Kennedy havde jeg sgu ikke gættet. Heller ikke ham der, Jeremy der. Rafael Falcao selvfølgelig, colombianeren. Det korte lille stint, han havde ved os. Scorede han selvfølgelig. Selvfølgelig har Robben også. Sean Wright Phillips og Rain Bridge, dem havde jeg sgu ikke lige gættet på. Galas selvfølgelig, Malouda, Remy, Kutsuba, okay, den kendte jeg jo alle sammen godt, der skulle jeg bare have tænkt lidt mere over det. Selvfølgelig også Ballack og Huf og Schürrle, det var det, fordi der var, jeg vidste, der var en tysk spiller, som vi havde i den ene halvdel af 2014 og 15 sæson, som jeg havde glemt. Selvfølgelig ham, selvfølgelig Essien også. Jeg følte, jeg sidste selvfølgelig til dem alle sammen, men det er fordi, der er virkelig mange af dem, hvor jeg bare sådan, nå ja, of course, det samme med Kalou. Pizarro, okay, fair nok, Carvalho kunne jeg godt have gættet. Thiago Mendes, ja okay. Smertin, havde jeg ikke gættet, heller ikke Kisman. Del Horno havde jeg heller ikke gættet, men Fabregas. Oh my god. Jeg glemte Diego Costa. Oh my god. Han var så kun, like, den vigtigste spiller for os, da vi vandt Premier League her. Oh my god. Okay, så der er nogle af dem, hvor jeg så tænker, dem har jeg aldrig gættet, og så er nogle af dem, hvor jeg så tænker, hold nu kæft, specielt Costa, hvordan... Ej, det er næsten pinligt. Jeg har endnu en quiz her. All time Chelsea top scorer fra hvert land. Den tror jeg sådan set godt, vi kan tage. Så lad os bare hoppe direkte i gang med quizzen her. Vi kan jo starte med Argentina. Det kan jo kun være Crespo. Nu husker jeg ham selvfølgelig, det er godt. Hazard fra Belgien. Ingen tvivl om det. Brasilien. Det kommer an på, hvornår den er fra. Okay, det er faktisk William. Burkina Faso. Eller Burkina Faso. What? Det kan jeg sgu ikke lige gætte. Cameroon selvfølgelig i to. Colombia. Radamel Falcao med en. Fedt. Kroatien. Hvem kan den kroatiske spiller være? Danmark, eller Danmark selvfølgelig. Det må sgu være Grønkjær. Ja, det er det også. Egypten. Salah med to kasser. Woo. England, altså det kan jo ikke være andre, eller det er ikke andre end Frank Lampard. Den er rigtig længere. All-time topscorer selvfølgelig. Finland. Hvem har vi haft fra Finland? Nu bliver jeg sgu faktisk lidt i tvivl, for det kan jeg ikke lige huske. Frankrig. Hvem var der før for Frankrig? Det kan sgu ikke være Makelele. Han har sgu ikke skåret så mange mål. Hvem var der før for Frankrig? Det vil jeg slet ikke huske nu. Om vi kan gå videre til Tyskland. Det må næsten være Schürrle. Det er faktisk ikke Schürrle. Så er det... Okay, jeg skulle til at skrive Ballack, og så kom Dembélé bare på. Fair nok. Ballack fra Tyskland selvfølgelig. Det er klart Ghana. Hvem var det nu, der var vores genetiske spiller før? Ej, hvor er det vildt. Jeg lige sidder til en quiz, og jeg kan ikke engang huske, Hvem der var fra de forskellige lande. Det er da godt nok vildt. Good Johnson selvfølgelig kan jeg lige hurtigt få skrevet ind. Vi kan da bare lige køre igennem dem, som jeg godt kan huske. Israel, det er Ben Ayun, og han scorede simpelthen et mål for os. Hold op. Italien, er det? Ja, det kan kun være Sola. Fra Elfenbenskysten, Drogba. Jamaica, det kan jeg faktisk ikke svare på. Liberia, det er, hvad hedder han nu? Han er Icon i FIFA. Det er etende, jeg ikke kan huske ham nu. Jeg kan ikke lige huske navnet, det kommer jeg nok højst forhåbentlig på. For Holland selvfølgelig. Robben, det er faktisk ikke Robben. Okay. Der var jeg sgu lidt for overmodig der. New Zealand. Den kan jeg ikke lige svare på. Nigeria, det er så ikke Mikkel, fordi der står 18. Så det er skåret, så mange skåret Mikkel ikke. Nordirland. Nordirland, kan jeg ikke lige huske, men jeg fik lige Damien Duff. Både Andy Townsend og Damien Duff. Okay, fair nok. Nordirland, hvem kan det være? Hvad med Norge også? Ja,
Peru, det må så være ham, vi fik navnet på før, som jeg igen, det kan jeg virkelig ikke, huske, hvad han hed. Portugal. Det er ikke Paulo Ferreira, fuck. Så er det, det kan næsten kun være Carvalho, er det ellers. Rumænien. Ja, godt spørgsmål. Rusland, det var ham også lige før. Igen, kan jeg overhovedet ikke huske det. Nu kommer alle de her ind, hvor jeg faktisk virkelig bliver i tvivl. Shevchenko selvfølgelig får vi der. Spanien. Hvordan kan jeg slet ikke huske nogen fra Spanien lige nu? Det var da godt nok træls. Sydafrika kan jeg virkelig, virkelig heller ikke huske. Og ja, selvfølgelig Frankrig, den er oplagt. Anelka, tak. Godt så. Jeg sidder virkelig ved at tage på det, for jeg sidder bare og stiger blankt i en skærm, hvor jeg bare sidder og tænker, og tiden løber på ud, så tænker, hvordan fuck skal jeg rundt og gætte alt det her? Det var godt, at Anel kan lige komme frem. Okay, hvis det er ham her, der er fra Spanien nu. Hvordan kan jeg glemme Costa to gange i streg? Eller jeg var lige ved at glemme ham en gang. Fucking hell. Godt, jeg fik ham. Liberia. Jeg ved, hvem det er. Jeg ved det, det er Ware, George Ware, ja tak. Godt, endnu vi fik der, vi er halvvejs nu med lidt over et minut igen. Ja, den der Holland der, det er godt nok 87 mål, og det er ikke Robben. Er det Hasselbank, ja tak. Okay, thank god. Vi har en endnu, der sådan har scoret rimelig mange mål, som jeg ikke kan huske, og det er altså fra Skotland, og Den gætter jeg sgu nok ikke. Jeg tror, vi må sige, at det bliver det. Lad os se, hvad svarene bliver. Selvfølgelig. Taure fra Burkina Faso. Okay, fair nok. Hvis jeg havde tænkt lidt mere over den, så kunne jeg nok godt have gættet dem. Men jeg tænkte sgu ikke lige over, at han var fra hvad hedder det, Burkina Faso. Stanic fra Kroatien. Aldrig gættet den. Heller ikke ham fra Finland. Essien var det fra Ghana. Godt. Jeg sad bare lige efter navnet. Frank Sinclair fra Jamaica simpelthen havde jeg ikke gættet. Jeg havde heller ikke gættet Ken Armstrong. Victor Moses, selvfølgelig, han har jo spillet kant for os også, og han scorede faktisk en forholdsvis mange mål for os. Den kunne jeg godt have gættet, hvis jeg havde taget mig lidt mere sammen. Kevin Wilson havde jeg aldrig gættet. Tuan de Flo, of course. Igen, tænk lidt mere over det. Pizarro var det fra Peru før, det var det, jeg ikke rigtig kunne huske. Petrescu fra Roma, eller fra Rumænien, selvfølgelig. Shirkov fra Rusland. Okay, og så har han bare ham der Shmatin fra før. Det var Shirkov, jeg tænkte på før, fordi den anden kvist, der sad og sagde, hvem var det nu, ham der russiske spiller for os hed, og det var Shirkov, jeg tænkte på. Så det var godt at se, han trods alt var der. Gallagher fra Skotland. Okay, der har jeg så ikke lige styr på min Chelsea-historie, for den har jeg aldrig gemt. Den har jeg aldrig husket, hedder det. Ivanovic, skrev jeg ikke Ivanovic ind fra Serbien? Ellers så er det bare mig, der er dum, fordi den kunne jeg også godt have gættet. Okay, det ved jeg så ikke lige. Kisman og Smithurst. Aldrig gættet dem. Poyet selvfølgelig. Poyet. Hvad var det, han har trænet? Han har trænet Sunderland, ved jeg i hvert fald, han har trænet. Selvfølgelig tidligere, hvad hedder det, Chelsea-spiller. Igen, kunne jeg nok godt have gættet. Wiggirl. Jeg aner ikke, hvordan jeg skulle tælle det navn. Aldrig gættet. Og Mark Hughes fra Wales. Okay, fair nok. Så alt i alt, igen, nogle spillere, hvor man sidder og tænker, Kraus, come on. Og også nogle spillere, hvor jeg sidder og tænker, dem har jeg aldrig gættet, om de så havde givet mig 100 år. Men ja, jeg tænker, det bliver det for den her quiz-video. To be honest, så har jeg sgu ikke særlig meget for at uploade den, fordi jeg ved, at der kommer til at være rigtig mange kommentarer, der bare sådan, Kraus, hvordan kunne du ikke huske den spiller, hvordan har du glemt den spiller, og den spiller, og den spiller, osv. Og I'm sorry, altså mange af de spillere, jeg har glemt, der har jeg virkelig slået mig selv over hovedet, i hovedet over, men specielt den med Costa, altså. Hvordan kan det overhovedet lade sig gøre? Det aner jeg slet ikke. Jeg er rigtig ked af det, men jeg håber, altså, jeg ved, der også mange af der godt kan lide at se sådan nogle videoer her, og godt kan leve med, at den, der tager dem, er en fucking derp nogle gange. Så please, ikke hate alt for meget i kommentarerne. Jeg er bare rigtig, rigtig dårlig til at gætte ting under pres. Og det tror jeg er ligegyldigt, om jeg vil tage en eller anden ganske almindelig fodboldquiz. Så ja, det er nok bare mig, der er problemet her. Anyways, jeg synes faktisk, altså, jeg synes sgu det ikke gik decent. Det er ikke sådan, at jeg sidder og tænker, at det gik forfærdeligt, men det kunne også have gået meget, meget bedre. Så ja, jeg vil sige decent. Men ja, jeg håber altså, at I har nyt at se den her video her. Jeg ved ikke, om det her det er noget, der skal komme ud på min main channel, eller om jeg skal smide det over på min second channel, som jeg jo faktisk har. Fordi et eller andet sted, så er jeg ikke mega meget. Altså, jeg er ikke så, altså, jeg kan ikke rigtig se ideen, hvorfor jeg skal have en second channel ved siden af. Fordi jeg så ved godt, at jeg kunne uploade sådan nogle videoer her, men de ville komme ud
ikke engang en gang om ugen, så det vil bare være en mega død kanal, sådan, indtil jeg lige uploader en gang imellem. Så derfor tænker jeg, at det giver mere mening at uploade her, også fordi at det er jo trods alt fodbold, så det er jo, altså, det er jo ikke et eller andet helt nyt spil, jeg spiller. Det er noget, der passer ind med sådan, temaet på min kanal. Så jeg ved ikke, men lad mig høre, hvad I synes omkring det i hvert fald. Altså som sagt, om det først og fremmest er noget, jeg skal lave mere af, og hvis det er, om jeg skal bare fortsætte på den her kanal her, om I synes, altså, er det okay. Men nok om det, det bliver altså det for den her video her. Jeg håber igen, at jeg nytter at se med alle sammen. Hvis I har, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smid like på videoen. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.